Verden står lige nu over for en massiv flygtningestrøm grundet krigen i Syrien. Millioner mennesker er flygtet fra hjem og med kurs mod Europa. Mange vil til Tyskland, men presset bliver stadig større på resten af EU. Der sættes interne grænser, og lande kæmper for dem selv. EU har lavet nogle aftaler og skal fordele 160.000 flygtninge mellem alle EU-landene. Problemet er bare at få bakket helhjertet op omkring beslutningen, og det er derfor svært at presse en løsning igennem. Problemformuleringen lyder sådan her: kan og skal EU løse Europas flygtningeproblem? Problemstillingerne A. Hvordan har antallet af asylansøgere til EU udviklet sig siden 2008? B. Hvad er grundprincipperne i EU's asylpolitik, og hvilket omfang deltager Danmark i fælles asylpolitik? C. Hvilken betydning har den midlertidige grænsekontrol fra Tyskland for Danmarks deltagelse i Schengen-samarbejdet og i det indre marked? D. Hvilken betydning får EU's beslutning om fordeling af asylansøgere og EU's flygtningeaftale med Tyrkiet fra november 2015 for antallet af asylansøgere i Europa? E. Kan EU løse flygtningeproblemet, eller vil splitte de europæiske lande og true samarbejdet? Jeg springer kort metoden over og vil gå direkte videre til det første. Jeg springer til spørgsmål 1, og det lyder på, hvordan antallet af asylansøgere det har udviklet sig siden i 2008. Og her vil jeg så se på den procentvise stigning og den procentvise andel, og der vil jeg samle Danmark med Sverige. På den procentvise andel, der kan du så se, at den har udviklet sig sådan, den er gået op og ned, men den har altid ligget omkring 1-2 stykker, hvilket så også gør i 2014. Hvor derimod Sverige, den har også ligget omkring en 11-10 stykker, så ligger den nu omkring 13, det vil sige, at de har så markant større andel af flygtninge. Hvis man så kigger på, hvordan procentvise stigning har været, så kan du så se, at den er steget markant højere i Danmark, end den er i Sverige. Og det vil så skyldes, at der er flere, der kommer til Danmark lige nu og her, men der har bare generelt været flere i Sverige, og det vil så sige, at vi ser ikke en større stigning her. Spørgsmål 2. Hvad er grundprincipperne i EU's asylpolitik, og hvilket omfang deltager Danmark i den fælles asylpolitik? Der er 4 spørgsmål om fælles asylpolitik for EU, og herunder er der så 4 krav. Det ene det handler om, hvilket land der behandler asylansøgeren, og det er det land, som asylansøgeren først ankom til og blev registreret med fingeraftryk i. Det er så det land, der skal behandle ansøgningen. Hvordan skal asylansøgningen behandles, mens ansøgeren undersøges? Der er sådan nogle faste regler omkring behandling af asylansøgere. Altså de har ret til indkvartering, kost og at kunne arbejde og at kunne behandle, når de er så syge. Hvordan skal ansøgningen behandles? Der er nogle forskellige tidsfrister. Og asylansøgere de skal have mulighed for at få juridisk og rådgivning og klageadgang. Men hvem kan så opnå det her asyl? Det kan de flygtninge, som kaldes for konventionsflygtninge, eller bare flygtninge, altså personer, der er individuelt forfulgte. De har ret til beskyttelse. De må ikke sendes tilbage. EU-reglerne giver dem så yderligere rettigheder. De har ret til lægehjælp, uddannelse og sociale ydelser. Så er der også det, man kalder for subsidiær beskyttelse. Det gives så til de, som ikke kan opnå beskyttelse, men heller ikke har mulighed for at rejse til deres hjemland uden liv overlast. De har så nogle samme rettigheder som konventionsflygtninge, dog kan alt det her fratages, og de kan sendes hjem igen, hvis situationen den bliver forbedret i deres eget land. Så har vi de her retsforbehold i Danmark, og vi er ikke som sådan en del af den fælles asylpolitik, men vi deltager dog på visse punkter, og det er de punkter, som hedder punkt 1, altså hvilket land behandler asylansøgeren, så altså hvis der er en flygtning, der kommer hertil, så er det ligesom os, der behandler ansøgningen først. Og vi deltager i nogen grad i punkt 4, altså punkt 4, det der, hvor man snakker om konventionsflygtninge, eller folk, der er personligt forfulgte, men vi deltager i nogen grad, det vil sige, at vi ikke er gået med til aftale som sådan, men vi har som 144 andre lande underskrevet FN's flygtningekonvention.
Og det var Danmark så også den første til at erklære denne for gyldig. Det eneste punkt, vi slet ikke opererer med, det er begrebet subsidiær beskyttelse, så var det her personer, som kommer op til landet, men de kan ikke rejse hjem igen, fordi de kan lide overlast. Så går jeg direkte ned til spørgsmål 3. Spørgsmål 3, det handler om, hvilken betydning det midlertidige grænsekontrol for Tyskland det betyder for Danmarks deltagelse i Schengen-samarbejdet og i det indre marked. Vi har kigget på en video på Deadline, hvor der er nogle forskellige mennesker, der sidder og debatterer det her spørgsmål. Og først og fremmest så vil jeg lige nævne noget, der hedder dominoeffekten. Altså dominoeffekten, der hvor landene de kan indføre deres egen lov. Altså der kan komme en dominoeffekt ud, altså sådan skabes en dominoeffekt på baggrund af det. Så har vi nogle forskellige synspunkter, og der har vi en mand, der hedder Bent Winther. Han siger, i Danmark, der finder vi så egne regler og stramninger for de her asyllove, og derfor er vi så også en del af til at skabe den her dominoeffekt. Han nævner noget, som vi kalder for signalpolitik. Altså, vi vil gerne sende et signal om, at vi gør noget, og at vi er med til at hjælpe de her flygtninge, men vi også standser dem ved grænsen ved at sætte den her midlertidige grænse op, som vi også har gjort. Det der så problemet, og som jeg også snakkede om før med dominoeffekten, det er, at grunden til, at der bliver skabt den her dominoeffekt, det er fordi landene de har svært ved at acceptere de her love, så de laver deres egne regler. De her love vil jeg komme ind på under spørgsmål 4. Går vi videre til Rebecca Adler Nissen, som foreslår midler, altså som siger en midlertidig grænsekontrol. Den er så i orden, men hun mener, at problemerne de skal løses ved de ydre grænser. At man skal også kunne acceptere, at andre lande, eller andre folk fra andre lande, de skal være på territoriet og operere på ens territorie. Og det er så det, som Bent Winther mener, at landene de har svært ved. Hun siger det om Schengen-samarbejdet, at det er svært ved at bryde sammen bare sådan lige, fordi der er investeret så meget i det indre marked. Men hun mener så, at der kan tvinges nogle lande ud af Schengen, fordi altså, indtil vi har så fået styr på de her eksterne grænser. Så går vi videre til Sofie Carsten Nielsen. Hun snakker om noget symbolpolitik, en symbolpolitisk handling, som vi gør her for Danmark ved at sætte vores midlertidige grænsekontrol op. Hun siger, vi gør noget. Altså vi viser, at vi vil meget gerne gøre noget, men vi laver ikke en reel, altså vi gør ikke noget reelt for at løse det her problem. Hun mener heller ikke, at grænsekontrol det løser noget, og hun siger også, at grænsekontrol det påvirker den indre marked negativt. Sofie Carsten Nielsen, hun vil gerne sætte grænsekontrol op, men først når der er spørgsmål om, først når der er et sikkerhedsspørgsmål. Hun mener, for at kunne løse det her problem, så skal man kunne snakke med nabolandene, og der er lige pt. En manglende dialog mellem nabolandene. For også at kunne løse det, så kræver det, at man presser på, for der sker noget, at andre end Tyskland presser på for løsninger. Og så kan vi så gå videre til Anders Primdal Visitzen, som kommer med en udtalelse, hvor han forklarer, at grænsekontrol, han mener grænsekontrol, det er lige med vækst. Det kan godt være vækst, at det hører sammen. Han mener, at der skal være en permanent grænsekontrol, og han kalder lige frem, at grænsekontrollen lige pt. For grænsekontrol light. Han mener også, at der skal være kontrol med dem, der befinder sig i Danmark, altså de ukendte. For at kunne styrke, eller som han mener, skabe det indre marked, Schengen-samarbejdet kan fungere, så skal det være nationalt, og det skal være effektivt, og det skal også være proaktivt. Han mener ikke, at vi har en effektiv ydergrænse heller.
en konklusion på det her, det er, at der er ikke noget endegyldigt svar på hvorvidt at Schengen-samarbejdet det er brudt sammen. Der er nogen, der mener, at det kan bryde sammen, og der er også nogen, der mener, at det aldrig har fungeret. Og så er der nogen, der mener, at det simpelthen, der er lagt for meget arbejde i det, til at det kan bryde sammen på nogen måde. Jeg har lige tilføjet et ekstra punkt under spørgsmål 3, og det hedder mini-Schengen. Det er fordi, der var snak om et mini-Schengen forslag, og det her ligesom for at afpresse de her lande, som ikke er indstillet på en fælles europæisk grænsevagt, og som ikke ligesom udviser villighed til at hjælpe med at huse de her flygtninge. Og det her mini-Schengen, det skal så bestå af Holland, Tyskland, Belgien, Luxembourg og Østrig, fordi de mener, at de lande, som ligesom gør mest for at huse flygtningene. Så kommer vi til spørgsmål 4, hvor jeg vil forklare lidt mere om de love, som jeg tidligere snakket om i spørgsmål 3. Spørgsmål 4, det lyder på, hvilken betydning EU får EU's beslutning om omfordeling af asylansøgere og EU's flygtningeaftale med Tyrkiet fra november 2015 for antallet af asylansøgere i Europa. Der er den her Dublin 2-aftale, og Dublin 2-aftale, den går ud på, at man behandler ansøgningen i det første EU-land, som asylansøgeren er kommet til, som jeg også har nævnt tidligere. Dublin 2-aftalen, den er erklæret for død. Det er ikke længere sådan, man gør det. Man gør det simpelthen ikke længere. Så er der de her fordelinger af flygtninge, og EU har besluttet, at de skal fordele 160.000 flygtninge mellem alle EU-landene. Og DK, altså Danmark, har så et retsforbehold, men vi ønsker stadig at tage imod 1000, hvis EU kan blive enige om en fordeling. Som sagt, så har Tyskland en rigtig stor rolle i det, at de tager rigtig, rigtig mange flygtninge. Men nu kan vi så også se, at de har sat en grænse op, som gør, at nu presset simpelthen bliver for stort. Nu stopper de, nu prøver de at lukke af for, at der kommer flere ind i Tyskland. Flere end nødvendigt. Man kan så også komme ind på Grækenland og Italien, som også har modtaget en del flygtninge. De aflastes også en del ved hjælp af Tysklands beslutning om at droppe kravet om den her ansøgningsfrist i første indtrædende land, altså Dublin 2-aftalen. Så aflastes de, og det skal ikke længere være dem, der først behandler sagen. Tysklands rolle igen, altså Tyskland, de åbner hver dag nye flygtningecentre, på grund af at de er så pressede. De åbner hele tiden centre, og de har også modtaget 43% af alle flygtninge. Det vil altså sige, det er en stor del. Så kommer vi til en fælles løsning. Det er altså, at der skal være en grænse ved Schengenområdet, og Europa, de skal blive enige om en løsning, altså om retfærdig fordeling. Der er også nogen, der har så specifikke krav, at det kan være så svært at lave en løsning. Altså nogle lande, de mener for eksempel, at de vil kun have kristne flygtninge og sådan noget der. Og hvis de hele tiden har sådan nogle specifikke krav, så kan det simpelthen ikke lade sig gøre at lave en fælles løsning. Så jeg snakker en smule om Frontex. Frontex er de ydre grænser, og det skal kunne fungere som en fælles europæisk grænse- og kystvagt. Det her Frontex, det skal også kunne indsættes, selvom landet ikke har bedt om det. Danmark skal også deltage, fordi vi er en del af Schengen, og hvis vi ikke gør det, så bliver vi simpelthen bare smidt ud. Det er nødvendigt at indsætte Frontex, og det er også nødvendigt at indsætte et fælles korps, da størstedelen af flygtninge, det kommer over over havet. Så altså, aftalen med Tyrkiet, den går ud på, at Tyrkiet, de skal bremse strømmen af flygtninge mod kurs mod Europa, og så er det ligesom den her noget for noget metoden. Det er, at Tyrkiet, de får 3 milliarder euro, og de får også nogle
visumlettelser, altså det vil sige, at de kan komme lettere ind i landet, eller lettere ind i andre lande, og op mod, at de så skal bremse strømmen af flygtninge, som sætter kurs mod Europa, ikke også? Hvad hedder det? Jamen, det har så været EU's ambition, det her, som jeg lige har snakket om. Det her, hvad hedder det, samarbejde med Tyrkiet, det vil også give begrænsede ressourcer for de her menneskesmuglere, og så i samme i kontekst med Frontex, så giver det ligesom sådan nogle som begrænsede ressourcer for menneskesmugling. Hvad hedder det? Altså godt nok, at den her aftale, den har forsøgt lykkes i over 20 år, og det er heller ikke gået særlig godt den her gang. Der er nogen, der mener, at planen den er svag, da det kun er Tyskland, der bakker helhjertet op omkring den. Og så lidt tilbage til det her med EU's ambition, det er, at de skal kunne sende tusindvis af flygtninge retur fra de græske øer. Altså, der skal være flere flygtninge i Tyrkiet. Som sagt før, er det ikke gået særlig godt. Og den her deal, den bliver omtalt som en outsourcing-handel. Altså en opgave, som forklares på den måde. Altså tag den asylopgave, vi ikke selv magter. En konklusion på det her spørgsmål, det må være, at EU's beslutning om at fordele de her 160 asylansøgere, det ikke har nogen som så, altså det har jo ikke nogen et betydning for antallet af asylansøgere i Europa, fordi de er her allerede, det er bare et spørgsmål om fordelingen. Derimod så betydningen af deres flygtningeaftale med Tyrkiet, den kan have den betydning, at der kan komme færre til Europa, hvis det ligesom lykkes Tyrkiet at stoppe flygtningestrømmen, eller bremse flygtningestrømmen med kurs mod Europa. Så altså, det er et spørgsmål af tid for ligesom at se, om det her det kan lykkes, men det er jo som sagt forsøgt lykkes over 20 år, så det er ikke sikkert, at det kan betyde så meget for vores situation i PT, men det har en mulighed, altså der er en mulighed for, at det kan. Så er vi nået til spørgsmål 5, som handler omkring, kan EU løse flygtningeproblemet, eller vil det splitte de europæiske lande og true samarbejdet? Så har vi først punkt hedder samarbejde, og herunder der er der sådan, altså der snakkes om, at befolkningen der ser EU som ude af stand til sådan at skabe positive løsninger, og de har svært ved at skabe forandringer. Og det sker så ved, at lande de så selv tager sig af det her flygtningeproblem og begynder at lave deres egne løsninger, og jeg kommer tilbage til. Så mener de, at Tysklands husning af de her flygtninger, det er med til at presse Schengen-samarbejdet, fordi de tager imod så mange massive mængder af flygtninge. Og så i EU, der er uenigheden simpelthen massiv, og det gør, at befolkningen de mister tillid til EU. Og man er heller ikke enig i, hvordan beskyttelse af de ydre grænser skal foregå, altså i sådan nogle her nødsituationer. Så det er rigtig svært at skabe en løsning og en samarbejde. Så jeg har skrevet et punkt, der hedder egen interesse, og under det, der vil jeg snakke lidt omkring England, som skal indgå i en ny aftale, altså på lige spor med, at der er de her flygtningeproblemer, så skal England også i en ny aftale med EU, som de kalder en måske dansk løsning egentlig. Og det skal gøres sådan, så de ikke kan diktere nye spilleregler for resten af EU længere. Men med de her, ligesom, de her nye regler for England, de skal ikke tilbydes til andre EU-skeptiske lande, fordi det vil ligesom skabe for stor splittelse, og så vil det ikke være sådan et EU-samarbejde længere. Altså der er jo skabt en masse skeptiske lande, fordi at de her EU-lande, de er bange for, hvad EU vil gøre, altså på grund af den her Grækenland-krisen, altså med hensyn til euroen i Grækenland, så bliver de andre EU-lande bange for, hvad de vil gøre. Og så er der lidt omkring, at EU det bevæger sig hen mod sådan en kerne-Europa. Og det består af sådan 20 EU-lande, som der egentlig gerne vil stemme alt igennem. Det vil sige, det er jo ikke os, altså Danmark, der kommer med i den her kerne-Europa.
som bestemmer alt igennem. Og også med den her asylkrise, der har vi fået sådan en splittelse igennem i EU, i EU-landene, både i øst og vest. Og som jeg sagde tidligere, så mister befolkningen tillid. Det gør de i processen mod en fælles aftale, og det her, det gør det jo simpelthen svært for fremtiden for EU at lave nogle andre aftaler, fordi at befolkningen, de mister tillid i processerne, ikke? Så er der noget omkring det skeptiske, det er lidt mere omkring nogle problemer, der er, altså med hensyn til Centraleuropa. De vil ikke modtage kvoteflygtninge, og de vil heller ikke genhuse flygtninge fra nærområderne. Så har Ungarn simpelthen beskyldt Tyskland for ligesom at få de her flygtninge velkommen, og det derved startede den her krise. Så de skylder skylden på Tyskland. Og selv har Ungarn opført et 170 km langt pigtrådshegn. Og der er nogen, der så mener, at det truer de her menneskerettigheder, hvis man ligesom ser på det, ligesom muren mellem Mexico og USA. Altså det truer menneskerettigheder, det her. Og der menes ikke, at krisen kan løses ved hjælp af hegn og mure. Det vil jo bare gøre, at lande de skilles og sådan noget her. Fælles europæisk løsning, altså det er lidt en del af konklusionen, som du kan se, så har jeg glemt at skrive konklusionen ned. Men det er ligesom det her med, at der er mangel på fælles tænkning. Og det er jo ikke så godt, fordi det splitter landene, og det skaber den her dominoeffekt med, at lande de håndterer det på deres måde, og så er det jo ikke længere en fælles europæisk løsning, men nogle løsninger, der sker i forskellige lande. Min konklusion på selve problemstillingen, problemformuleringen, som lyder på, kan og skal Europa løse, EU løse Europas flygtningeproblem, det er, at det vil være det optimale at gøre. Det vil være optimalt for EU at løse det her flygtningeproblem, men det vil også være en lang kamp og en hård kamp for EU, fordi at befolkningen mister tillid i processen, så det bliver svært for EU at skabe en fælles samarbejde, fordi der er også mange lande, der er uenige i, hvordan man gør det her. Og så det er simpelthen splittet på to sider. Altså, selvfølgelig vil det være det ideelle, men det kommer også til at blive rigtig svært, hvis det skal ske. Ja, det var min screencast.